Hej, så er vi kommet til Barcelona. Jeg har ikke rigtig lige fået filmet, inden vi tog afsted. Men det er heller ikke så spændende. Men her er vi, og her er vores værelse. Vi har været nede og hente noget mad, fordi vi er sindssygt sultne. Hvordan ser toilettet ud? Det er nice, så badekar. Helt sikkert. Det er derfor, vi bestilte det, fordi der er badekar. Wee. Det her, det er situationen lige nu. Sådan en kebab-kyllingemix, faktisk. Og så kan I se derhenne, hvis I kan se den. Der har vi vores kaptajn Morgan, som vi har købt i lufthavnen. Det er fordi det eneste, jeg kan drikke, det er rom og cola. Det bliver en vild tur, det her vaku. Se fest hernede. Så er det op. Jeg tror, det var en ting. Nej, det er 2 ting. Så er jeg færdig med min makeup. Og jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer det krøllejern, som jeg bruger. Det er et nyt krøllejern, jeg har fået fra G&D. Og det ser sådan her ud. Det går ned i en spids. Jeg har også et, der går sådan, ja, lige ned. Men det her, det går mere ned i en spids. Så jeg tænker lige at krølle mit hår, og så viser jeg resultatet. Fordi det krøller bare håret så godt. Så er jeg færdig med at krølle mit hår, og det er bare blevet så fint. Når vi skal tage billeder, så er kamelen her blevet læsset med jakker og det ene og det andet. Filmer du, eller filmer du ikke? Det gør jeg. Okay, solen rammer virkelig hårdt lige nu, og vi har fundet os et spot til at skyde nogle billeder, og det her det er mit outfit. Jeg har H&M jeans på, så har jeg den her, faktisk en kjole fra Missguided, så har jeg en masse smykker på, og jakke fra Missguided. Så er vi ude at gå igen på dag 1. Vi har skiftet outfits. Og hvad skal vi lave i dag, Ku? Vi skal ind og se Barcelona spille kamp. Jeg interesserer mig egentlig ikke så meget for fodbold, men Det gør jeg. jeg ser det hver dag. Du har aldrig set en kamp. Jeg har set så meget en kamp. Ja, men du har ikke set en ordentlig kamp. Hvem spiller jeg smart overfor? Hvem tror du er? Lad os lige tage den over. Fordi man kan virkelig se alt. Så. Det vil det ser helt anderledes ud på tv. Ej, det ser godt ud. Godmorgen her på anden dagen. Jeg skal til at lægge en makeup, og jeg skal faktisk til at bruge denne her palette fra Too Faced, som er Sweet Peach, hedder paletten. Og den dufter også sindssygt godt af fersken. Jeg tænker at bruge de sådan
3 farver, som I kan se de nederst her. Det her er sådan, som min øjenskygge den ser ud lige i dag, hvor jeg har brugt den Peach palette fra Too Faced. Nu skal vi ind og shoppe lidt. Klokken er sådan noget 3 nu, så vi er virkelig sent på den, men vi skal ud. Så vi vlogges. Så er vi lige kommet ud af Gucci-butikken. Jeg håbede lidt på, at de havde en taske, som jeg rigtig gerne ville have en. Jeg har kigget på nettet. Det havde de desværre ikke. Så sparer jeg de penge. Men altså, må vi se. Det kan være, at jeg bestiller den. Den er i hvert fald sindssygt flot. I kan jo lige se, hvad jeg har på. Væk med håret. Jeg har denne her lækre body top på fra Nelly. Og så har jeg de her bukser på, som jeg købte i dag. Til 35 kroner. Sikke et røverkøb, hva'? Cool. Du har også altså noget sexy på. Jeg har nogle bukser på fra Zara. Yeah. Og en trøje fra... Hvor fanden var den fra? Den er fra H&M. H&M. Ja. Når man kender hinanden for godt. Vi skal ind og feste i Barcelona, og vi har blandet noget cola og vores Captain Morgan, som vi købte i Lufthavn. Den står stadigvæk derhenne. Der er allerede blevet drukket en masse. Kan du mærke det, Ku? Nej. Nej, det kan jeg heller ikke. Så vi skal lige have fyret op for noget mere. Ja. La Sagrada Familia, og den er jo så smuk, som I kan se. Vi tager lige lidt billeder her, og så skal vi over have noget at spise. Vi er sultne. Vi skal ikke spise i dag. Klokken er 2, det er simpelthen for meget. Hungry. Og jeg har min pels på fra Miutine, og så har jeg min nye trøje på, som jeg fandt til 30 kroner i tilbud. I Pull&Bear var det. Og så de her jeans. That's it. Vi typerne, der altid spiser op, ikke også? Cool. Oh, yeah. Man skal fandme spise op. Spise op? Okay, jeg mangler lige en skive brød, men det gider jeg altså ikke lige. Tag. Ellers spiser vi altid. Den er slikket lidt. Jeg synes, vi har bygget lidt roller her på sidste. Det plejer at være mig, der slikker tallerkenen rent. Vi er på vej hjem fra byen her i Barcelona, og vi har lige været inde på... Vi startede med at spise inde på noget, der hedder Gatsby, hvor det virkelig var Gatsby-tema. Det var fucking nice, og vi har fundet metro nu.
Og så sluttede vi af på en klub, hvor de spillede det sygeste musik. Altså det er helt insane musik. Fucking nice musik. Nu har vi så et fly. Hvornår skal vi flyve? Om 2 timer. Om 2 timer. Nej, okay, slap med at overdrive. 4 timer. Om 2 timer. Om 4 timer skal vi flyve. Men om 2 timer skal vi op, fordi vi skal med en taxa hen til flyveren. Flyveren! Og vi er stadig ikke hjem. Vi er på vej hjem nu. Hjem om en time. Og det er så typisk også det her. Men ved du hvad? YOLO! Vi skal til lufthavnen. Og vi har sovet i en time. Og vi er totalt vågne. En halv time. Der har bare været stress. Her til morgenen her har det bare været stress. Men nu er vi her og venter på taxa. Og det gik lige op for mig, vi sad på vores skuffe. Ja. Godt. Situationen. Vi er ankommet til lufthavnen. Vi får også noget burger til nu. Smager ikke særlig godt. Hun har fået en dårlig burger, hvor osten ikke er smeltet. Jeg har bare købt nuggets og pomfritter. Det plejer ellers ikke at være mig. Jeg plejer at have en kyllingburger. Skål glad for. Nå, tak fordi I så med i den her video. Vi slutter af på bedste vis her på Burger Hill. Vi skal med et fly sådan om en time tid, ikke? Jo. Nå, så gik den ud. Det var meget godt.